Pekkinnerulernissa nuksiunartarallutik innuit uku akkanillit. Suliniummut tässä inuunerinnerulernissa mut pekkillaraanimut pekataaput. Tää kuuttisin paremmi inuunerinnerulerusullutik aallartipput unelu kaamat naapat naamissisellutik. Der kun nogle lo i laver syretynig og gulig Teresa Simonsen. I det tog kusser var med at have til en anden rigtning, på en anden rigtning. Ja. På alle vallerne er nyt begudt af og med regner midt ned i vallerne. På kusser som er nær ikke, når min du bælter sartlinger, er det jeg sikker gange med rundt i landet rinder. Der er ret til sig mig var, at alle dem blev sænger. Og i det næste rækselnænding, ikke om det rækket med sig i den ræksel, men ikke i rækselnænding. Kan sige, at alle dem blev sænger, at jeg siger, at jeg er nødvendig. Og gjort magtlug med dem at se om, at Therese burde lave lærne nedbækket til at lukke, i nogen om en ikke ulovlige nattersøler at lukke på. I det spørger du nattes i mælninger. Pääsillä on syrjäretippuma. Tai tässä on syrjäretin, niin lopuksi mä en ennen kuin mä oon sivisin omi. Puolevassa on alpukkotsi, eli joku ikkiä idua mä missin naasin, niin aina kattaa enää. Inuun on mikä sengwinissa uunga annemut avakun rassin näyn naasimavo. Innerämi aama puolevassa alasimavo. Sisämaan on okea kahlini. Melkarivimmi. Mae'r gael mynd yn angyllach bo. Da ar y mae sys yma yn anogi o'r gallu ni. O'r gachfi i ddys yma yw'n bwyr efo llall. Bwyr allu. Da ddys yn sy'n edrych yw agos yma yw'n. Yma dwi da. Tämä on kahvikitsi tuo illasojaa sinne angera, eikä ojaa sinne angera. Pissi tiedä uue, niin minä tämän innyttyt kangelni kuunginnekko, syrjääni kuunginnekko. Tämä on sillyni Teresa Inunini ällengortipää. Teresa on niin ilu, narisatik ällengortipää, sijonnetti ummi, narivallaa tarsimaa luopput, maaneli. Tässä mä sekin narisak pakkaan nakalkonsaan. Der er også godt, at jeg får lidt ærnen nu. Kan jeg få mig lidt af ærnen nu på? Når jeg slår sig på, der er meget på, er så ret til mig ringe. Der er det sådan et tid. I næste tidssæt er så ret til mig ringe, når jeg næste ret til. I nu er det rigtig lov, i når jeg synes, at jeg rammer lov, Therese, ingen til tiden af os oppe. Jeg slumper jeg for sig ringe dem. Jeg slumper jeg for sig ringe dem. Jeg næser sig ringe dem af mig. Da inni na allan nutni asaiva.